Hej, og velkommen til Java-serien 17. del hos nemprogrammering.dk om nedarvning. Vi har i den her video kun et emne, og det er nedarvning. Derfor kan du måske gætte dig frem til, at nedarvning det er både et stort og kompliceret emne, men det er et rigtig vigtigt emne inden for objektorienteret programmering. Hvorfor ønsker vi at nedarve fra en klasse af? Og nedarve fra en klasse af, det giver os mulighed for at specialisere en klasse, og det giver os også mulighed for at genbruge den samme funktionalitet flere steder. Forestil dig, at du har en klasse. Du ønsker så at lave en ny klasse. Den her nye klasse, den minder meget om den klasse, du har i forvejen, men der skal lige lidt ekstra funktionalitet til. Det betyder, at du faktisk er ved at specialisere en klasse. Du ønsker at bibeholde meget af den funktionalitet, du allerede har i en klasse, men du ønsker at tilføre lidt ekstra til den under særlige begivenheder. Det er en specialisering af en klasse, og det er et rigtig godt tidspunkt at bruge nedarvning på. Klasser, de arver fra hinanden. En klasse, den nedarver altid fra en anden klasse af. Der findes ikke en klasse, som du kan lave, som der ikke nedarver fra en anden klasse af. Klasse A herover, det er det, man kalder en superklasse i det her tilfælde, i det her diagram. Når vi snakker om superklasse, så mener vi den klasse, som der nedarves fra. Det vil sige, der nedarves fra superklassen ned til subklassen. Klasse B, det er vores subklasse i det her diagram. Det er en subklasse af klasse A, for at være helt specifikt, fordi den nedarver fra A. Vi kan se, at vi laver den her pil, der ligesom siger, at klasse A, den nedarver til klasse B, og klasse B, den nedarver fra klasse A. Klasse A er også klasse B's superclass, og klasse B er klasse A's subclass. Man snakker også om et parent-child relationship, hvor parent kan erstattes med super, og child kan erstattes med sub. Så altså, vi har en parent, der kan nedarve til sine childs. Metoder og instansvariabler, det er de egenskaber, som der nedarves fra klasse til klasse. Der er en klasse, der hedder object. Du ser den ikke, og du vil aldrig arbejde med den, men det er faktisk den ultimative superklasse. Alle de klasser, som du laver i Java, de vil nedarve fra object. Object, den indeholder basisk information, som der er nødvendig for, at dine klasser de kan fungere. Det er sådan noget virkelig low, eller hvad skal man sige, det er noget helt nede på kerneniveau, vi snakker her. Det er basiske elementer, altså det er, hvordan dine klasser skal fungere, hvordan de skal ligge i directories, og hvordan de skal interagere med hinanden, og hvordan det hele egentlig foregår. Det er sådan noget information, vi får fra object af. Det er meget kompliceret og skulle lave sådan en object class, så det er altså også derfor, den er lavet i forvejen for os. Så vi nedarver altid fra object af. Så hvis vi kigger på det her hierarki, så har vi object. Object, det er faktisk også den eneste eneste klasse, som der ikke har en superklasse selv. Vores klasse A, hvis vi laver den, så vil den automatisk nedarve fra object A. Det gør alle vores klasser bare. Hvis vi laver en klasse B, som vi sætter til at nedarve fra klasse A, så betyder det faktisk, at klasse B, den også nedarver fra object A. Det der sker, det er nemlig, at nedarvning, det fortsætter hele vejen ned. Det vil sige, vores klasse A, den får en masse egenskaber fra object A. Når klasse B, den så laves og siger, at den vil nedarve fra klasse A, så nedarver den altså alt fra klasse A. Inden i det her, når jeg siger alt fra klasse A, så medfører det altså også, at vi nedarver det fra object A. Så et nedarvningshierarki, det kører hele vejen ned. Her der har klasse B, altså en superclass, klasse A. Klasse A har en superclass, object. Object har en subclass, klasse A. Og klasse A har en subclass, klasse B. Man siger ikke, at klasse B den har to superclasses, for den har jo kun en forbindelse til en. Men det er via den, som den faktisk får den her egenskab, som object giver os. Som sagt, så fortsætter nedarvning. Det kører i arv igennem alle de objekter, vi laver. Her der har vi altså object som den store superklasse i hele det her hierarki. Så har vi en klasse A og en klasse D. De nedarver begge to fra object A per automatik. Så har vi lavet klasse B og C, som der begge to nedarver fra A. Og så har vi klasse E, som der nedarver fra klasse D. Det vil sige, at hernede der har klasse C og B funktionalitet fra klasse A og object. Og hernede der har klasse E funktionalitet fra klasse D og object. Den her klump af klasser har ikke noget at gøre med den her klump af klasser. De er separeret,
De har ingen nedarvningspil til hinanden, og de kan derfor ikke bare direkte tilgå funktionalitet fra hinanden af. Men hvad er det nu helt præcis, der lige nedarves? Som sagt så er det metoder og instansvariabler. Og når de bliver nedarvet, så betyder det faktisk, at de kan bruges som var de i klassen selv. Hvis vi for eksempel lige ser på en hurtig mockup af klasse A her, så kan vi se, at den har en int tal som instansvariabel, og en metode, der ikke returnerer noget, som hedder getTal. Den giver selvfølgelig ikke så meget mening, altså den skulle nok returnere en int, men det her det er bare for eksemplets skyld. Hernede der har vi en klasse B, der har en tal, og en anden int getTal. Den her, den returnerer så en int, så det er så naturligvis en fejl. Der skulle have stået int her, det beklager jeg, så vi starter lige void med int, og så skulle eksemplet gerne holde stik efter det. Men det, der står med sort her i klasse B, det er faktisk de ting, vi har nedarvet fra klasse A her. Vi skal se det som, at når vi siger, at klasse B er nedarvet klasse A, så kopierer vi lige alt det, som der er inde i klasse A, og så propper vi det lige ind i klasse B. Det vil sige, at klasse B den har altså sin egen string, som er et navn, og den har også en getNavn-metode, som der returnerer en string. Men den har altså også den her tal- og getTal-metode, som den får fra klasse A af. Den er altså blevet, altså klasse A er blevet specialiseret ned i klasse B, fordi dens oprindelige funktion er der endnu, men så er der lige blevet tilført lidt ekstra. Det vil sige, at hvis vi laver instanser af klasse B, så kan vi altså kalde alle de her fire metoder. Hvis vi laver instanser af klasse A, så kan vi naturligvis kun kalde de her to metoder, fordi nedarvningen kører jo ikke opad, det kører kun nedad. Måden, man nedarver på i Eclipse, det er, at man skriver extends. Man skriver simpelthen extends, og så skriver man navnet på den klasse, som der skal nedarves fra. Så man siger også, at klasse B extends, altså extender, forlænger klasse A. Her har vi et spil, eller et eksempel. Public class, det står der jo altid i vores klassefiler. Den her class, den hedder Gameboy-spil, og den extender spil. Man kan override, som det hedder, en nedarvet metode for at ændre i den nedarvede metode. Og det gør man simpelthen ved at lave den igen. Override og nedarvet metode, det er lidt nogle fremmede ord, så lad os lige gå lidt tilbage her til vores eksempel og se, hvad det nu er. Den her getTal-metode, som vi nedarver fra klasse A af. Hvis vi nu ønsker at ændre den i klasse B, hvordan gør vi så det? Det gør vi ved, at vi simpelthen bare erklærer den igen. Vi skriver bare int getTal, og så laver den forfra. Så har vi overridet den, og så kan vi altså tilføre noget nyt funktionalitet til den. På den måde. Jeg har her Eclipse åben, og det er den her, det her eksempel, hvor vi har en spilklasse og en bogklasse. Jeg klæder lige main-metoden ud. Vi har nogle spil. Spil, de har en pris og en titel og en genre. Det er jo egentlig meget fint. Det er meget generelt for spil. Hvad hvis vi ønsker at lave specifikke spil? Hvad hvis vi ønsker at lave PlayStation-spil? Okay, jamen det kan vi jo godt gøre. Hvis vi lige går op og så laver en ny klasse her. Så kalder vi den her for PS-spil. Et PlayStation-spil, hvad har det sådan af attributter og af instansvariabler? Jamen, det er jo fuldstændig det samme som det her pris og titel og genre. Så det kan vi jo bare kopiere ind. Et PS-spil, det har i hvert fald en pris. Den har også en titel og en genre, så ja, det passer fint nok. Så er der nogle set-metoder til dem her. Så det kunne vi også godt bruge herinde i vores PS-spil. Der har vi ellers inde i vores spilklasse en info-metode, der udprinter al det her information. Ja, den kunne vi jo egentlig også godt bruge, så den vil vi også godt have ind i vores PlayStation-spil. Prøv at se det, vi har lavet her. Det her, det er faktisk en tro kopi af det her spil. Det her, det er jo nemlig generel information om et spil. Det er noget, som alle spil i hele verden, de faktisk er fælles om. Så når vi laver sådan et PlayStation-spil-objekt her, jamen så ønsker vi at bruge netop den her information. Vi kunne godt bare gøre, ligesom jeg har gjort her, og bare kopiere det ind igen. Og så kan vi jo så udbygge, fordi et PlayStation-spil, det har jo også en PS-konsol-version, for eksempel. Altså, er det en PS4, eller er det en PS3, eller
hvad er det for det her, eller hvad er det for en version, som det her PlayStation-spil kan køres på. Den har måske også en, hvad hedder det, en int, der siger antal controller, altså hvor mange controller skal man bruge til at spille det her spil, for eksempel. Det her, det er altså specialiserende ting, som vi tilbygger den her funktionalitet. Men i stedet for, at vi ligesom skriver alt det her igen, så kan vi gøre noget meget smartere. Vi fjerner alt det der. Så skriver vi extends spil. Det giver fuldstændig det samme. Det svarer faktisk til, at når vi skriver det her, den her klasse, den extender spilklassen. Jamen så går programmet lige ind og kigger, hvad har spilklassen? Du har alt det her. Yes, jamen ved du hvad, det copy-paster jeg lige ind i mig selv. Det er faktisk det, det svarer til. Så vi har faktisk en klasse, der har alt det her, men den får det via den her spilklasse. Og det er rigtig smart, fordi nu behøver vi jo ikke skrive det. Nu kan vi koncentrere os om bare at specialisere den her klasse. Nu kan vi jo skrive PS-konsol, altså er det PS4, PS3, eller hvad er det for en konsol, som det her spil kører på. Vi kan have en boolean, der hedder multiplayer. Altså, kan der være flere spillere i det her spil? Er det online, eller er det kun co-op? Ja, det kunne faktisk være en fin måde at specialisere den her ud på. Så kan vi lige lave en set PS-konsol. Og den skal jo tage en int som instansvariabel, og så siger vi this.psconsol er lige med ps-konsol. Vi laver også en set multiplayer. Den tager en boolean. Og så sætter vi den til det, og så laver vi en set online, tager også en boolean. Sådan der. Nu har vi faktisk specialiseret den her spilklasse, men inden vi lige går videre, så vil jeg faktisk lige snakke om noget, der hedder refaktorisering. Fordi sådan nogle true og false variabler, for eksempel, er det online, er det multiplayer, det er jo true false. Jamen, så er der nogen, mig selv inkluderet, der nogle gange godt kan lide at kalde det her for is online, altså. Is online. Fordi så kan man nemlig lave nogle sætninger som if is online, og så gør et eller andet for eksempel. Kontra man skriver if online. Så kan jeg bedre, så synes jeg det her det er sådan lidt mere læsevenligt, at man har sådan nogle ting. Fordi den siger jo ligesom, jamen hvis det her spil det er online, så kan vi gøre noget. Så jeg ønsker at ændre navnet på sådan en variabel her. Det kan jeg godt, jeg kan jo godt skrive is online her. Men hov, så passer det jo ikke hernede, så skal jeg jo ændre navnet hernede, og hvis jeg også ønsker, at det skal hænge sammen heroppe, så vil jeg også godt lige have det ændret, og det ændret sådan der. Med refaktorisering, der kan man faktisk gøre noget smart. Hvis vi siger, at vi også vil have is, eller multiplayer, eller om til is multiplayer, så kan vi markere den, højreklik, refactor, og så rename. Så skriver vi et nyt navn, is multiplayer, og vi kan se, når jeg gør det, så de steder, hvor jeg har brugt den her instansvariabel, det bliver ændret automatisk, altså hernede i vores set-metode. Det ændrer den simpelthen automatisk, og så skriver jeg enter, når jeg er færdig. Det bliver altså ændret alle de steder, hvor det bliver brugt, så det er rigtig smart. Det ændrer desværre ikke vores set-metode eller vores parameters navne, så det er vi nødt til manuelt at gøre. Og det er jo fordi, de er ikke direkte, eller de har jo ikke noget med instansvariablen at gøre. Den ændrer jo kun de steder, hvor det er den, der rent faktisk bliver brugt. Men det er stadig en smart måde at ændre dine navn på, hvis det er sådan, du bruger dem flere steder. Det var lige et tidsspring. Nu har vi lavet sådan et PlayStation-spil her. Og lad os da prøve at lave sådan en. Vi kan lave et PS-spil. Ja, vi kan kalde den Tekken. Sådan. Nu har vi lavet en referencevariabel af typen PS-spil. Vi kalder den Tekken, og vi laver et nyt PS-spil.
Nu kan vi så kalde alle de her set-metoder. Der er jo både en set-genre. Det er vel noget beat 'em up. Så har vi noget set-multiplayer. Er det multiplayer, det her spil? Ja, det er det jo. Tekken Dots. Så har vi også en set online. Er det online? Det sætter vi til false, fordi det kan være, at det her det er en gammel version. Prisen på Tekken. Ja, hvad koster den? Koster 150. Tekken Dots. Set PS-konsol. Og det var jo en ind, så vi siger, at det her det kører på en PlayStation 2. Tekken Dots. Set. Så mangler vi den sidste. Set titel. Tekken. Hvis vi lige prøver at adskille det her lidt. Hvis vi lige flytter den her set PS-konsol, flytter vi derned, og set multiplayer og online, flytter vi også lige herned. Fordi det vi har her, det er jo de ting, som vi fik nedarvet fra spilklassen af. Altså set pris og titel og genre. Det her, det er de ting, vi har specialiseret i vores PlayStation-klasse. Så vi kan altså se, at vi kan kalde de her metoder, som vi får fra spilklassen af, som vi bare havde lavet dem ind i vores PlayStation-klasse. Vi har jo også en info-klasse her i, eller en info-metode i vores spilklasse, så den kan vi også kalde. Vi kan bare sige tekken.info, så prøver jeg at køre det. Titel Tekken, pris 150, genre beat 'em up. Ja, okay. Det er jo faktisk meget fint, men vi får jo ikke rigtig at vide, om det er en, eller hvad for en PS-konsol det her til. Om det er multiplayer, eller om man kan være online. Altså, vi får ikke de her ekstra ting med i vores, vores infometode. Vores infometode, den er jo bare lavet sådan her, som den er. Den bliver jo direkte nedarvet hernede, så den står fuldstændig som, ja, som det her. Så den har jo ikke noget med de her informationer at gøre. Det vi skal, det er, at vi skal override den. Der kan man skrive override, og så skriver vi simpelthen bare den metode, som vi overrider. Altså void info, ingen parameter, info, ingen parameter, yes. Det er fuldstændig det samme metodehoved, vi har, så derfor så vil den blive overridet. Nu kan vi så tilføre vores egen funktionalitet, og den skal vi jo være meget lig med, med den, der var i forvejen. Men vi ønsker lige at spidse lidt til. Vi vil også gerne have en konsol. Og det er så vores PS-konsol. Vi vil også gerne have en multiplayer på. Yes, multiplayer. Og så vil vi have en online på. Yes. Online. Snabelag override, det er noget, altså det er valgfrit, vi kan også godt fjerne det, men det er en måde, man lige kan tjekke, at det her, det rent faktisk bliver overridet. Fordi, hvis jeg nu skrev info, og så d, så kommer det med en warning herude, og den siger simpelthen, at the method info d of type psbill must override or implement a super type method. Det betyder, at vores superklasse spil, den har altså ikke en metode, der hedder info.d. Og det er jo rigtigt nok. Så vi kan altså ikke override en metode, som vi ikke får nedarvet. Så derfor så den her snabel af override, man skriver, det er lige sådan en ekstra tjek, der hjælper en med at se, jamen, det der kommer her efter override, det skal altså være en metode, der er nedarvet. Hvis vi for eksempel fjerner det igen, så forsvinder advarslen også, fordi så det vi laver her, det er jo bare en ny metode. Den kan vi jo kalde lige, hvad vi har lyst til. Men override, den giver os altså lige det her tjek og siger, det her det er altså ikke rigtig stavet. Vi fjerner det ud, og så kan vi se, at det bliver erstattet med sådan en grøn pil, der betyder, at den her den overrider altså en metode, som vi nedarver. Når vi prøver at køre det her igen, så kan vi se, at vores metode den udprinter altså konsol version 2 og multiplayer true og online false. Nu har vi altså lavet en specialisering af spilleklassen, og igen så kan vi jo lave en ny specialisering, der hedder PS4-spil måske, som der nedarver fra den her, som får funktionalitet både fra den her og fra den her klasse, og så videre og så videre. Men det er en rigtig smart måde at gøre det på. Som du så sparede vi jo faktisk at skulle skrive alt det her en gang til.
inde i vores PS-spil-klasse. Der er nogle øvelser, så du kan prøve at lave noget nedarvning selv. Der skal laves en ny klasse, der hedder religionsbog. Og den skal nedarve fra den her bogklasse, vi har arbejdet med i de andre øvelser. Religionsbog, den skal kun indeholde én ting, og det er en ekstra string, der hedder religion. Du skal implementere set- og gætter-metoder til den her bog. Altså det kunne fx være, hvis du lavede en bog, der hedder Bibel, så hører den til religionen kristendom. Så skal du override udprint info-metoden, så den altså også udprinter den her nye variabel. Så skal der laves instans af den her religionsbog, og så skal der kaldes både nogle af de nedarvemetoder, altså de her set-metoder, som du havde fra din bogklasse, og så også nogle af de nye metoder, du har lavet. Set- og gæt-metoder til religion og de nye udprint info-klasse. Det var lidt om nedarvning. Og igen, hvis du føler, at du har lyst til at eksperimentere lidt mere med det, endelig så bare gør det. Nedarvning, det er noget, man lige skal have skrevet et par gange sådan. Man skal lige have lavet nogle klasser, der nedarver fra hinanden og sådan noget et par gange, før man sådan har helt styr på, hvordan det lige fungerer. Når du har styr på det, så ses vi i den næste.